Jeg hedder Jakob Baruel Poulsen, og jeg er direktør for Copenhagen Infrastructure Partners. Og vi er en global investeringsfond baseret i Danmark, som arbejder med energiprojekter i hele verden inden for vedvarende energi, herunder navnlig havvind og landvind og sol og transmission. For det første så er det vigtigt, at man forstår, at det her er måske en af de største muligheder i Danmark, siden dampmaskinen blev opfundet. Og det vil sige, at det her er større end udviklingspotentialet er større, end man lige tror. Så man skal passe på ikke at lade sig begrænse i sin tænkning om, hvad mulighederne er. Så det er den ene ting. Så man skal bevare optimismen, kan man sige, og upside-potentialet. Den anden ting, jeg vil klart anbefale, det er, at man holder sammen. Altså, det er virkelig vigtigt, at man både fra erhvervsliv og fra kommune, andre offentlige myndigheder, fagbevægelse med videre, arbejder sammen om at udvikle de her muligheder, som har en tæt og tillidsbaseret dialog. Når jeg taler med folk andre steder i verden, hvor der også er havvind under udvikling, så dem, der lykkedes bedst med det i lokalsamfundet, det er der, hvor man har en tæt dialog mellem de forskellige parter, der er involveret, så man kan fjerne forhindringer for væksten hurtigst muligt og komme videre ud over stepperne med de projekter, man nu arbejder med lokalt.